og jeg er 31 år gammel. Jeg bor lige nu ude i Højbjerg, men har de sidste par år boet inde i Aarhus Centrum i et bofællesskab, i kollektiv. Jeg synes altid, det er mega svært at fortælle, hvem man er og hvad man står for. Jamen, jeg er oprindelig op fra Nordjylland og fra Aalborg-kanten. Jeg ved ikke, hvor tydeligt man kan høre det, men men ja. Grunden til, at jeg brænder for jeres stilling, og grunden til, at jeg sindssygt gerne vil ind hos jer, er jeres fokus på unge mennesker. Jeg har fra en ret tidlig alder gerne vil hjælpe, og vil gerne gøre noget for andre, især unge, som måske ikke altid har de muligheder, der er i verden. Jeg beklager lige, der var kaffepause. Jamen, jo, men det der med at gøre noget. Jeg har selv haft en lidt utraditionel vej igennem uddannelsessystemet. Har startet med at tage en dyrepasseruddannelse. Efterfølgende så har jeg været på produktionsskole, hvor jeg har lavet rigtig meget skuespil, og hvor jeg har lavet rigtig meget aktiviteter. Før jeg ligesom kom frem til, at jeg skulle have en HF. Og så derigennem har jeg været lidt rundt omkring, før jeg endte med min nuværende uddannelse. Så jeg kender lidt til det, ikke altid passe ind på min hylde, og passe til nogle af de tilbud, der er ude i verden. Jeg tror også lidt på, at den erfaring måske kan bruges i forhold til jobbet, og i forhold til at møde de her unge med en forståelse af, at der ikke er noget galt i, at man ikke nødvendigvis passer ind på en hylde, eller passer på de hylder, vi har sat op som samfund. Men primært grunden til, at jeg brænder for stilling, er det her med, at jeg tror på, at kombinationen af gaming og det her med at finde noget, en passion, som de unge mennesker har, at den vej, man samtidig kan få folk videre ind i en uddannelse. Jeg har også sådan lidt det her med, at man ikke altid skal passe ind forskellige steder. At vejen kan være utraditionel. Hernæste så synes jeg, at fokus på level up og gaming er enormt spændende, og noget, som jeg selv lidt ønske, jeg havde haft, dengang jeg var ung, og måske ikke helt vidste, hvad jeg skulle. Jeg tænker også det her med, at man kan være med til at give noget. Altså sådan, nu gamer jeg selv en del, og har altid haft en stor interesse for spilmediet, og har generelt en interesse i, hvad der sker af tekniske udviklinger. Det er også svært, når man bor sammen med en programmør, ikke at have den interesse. Men i forhold til det med at komme ind og være hos jer, så har jeg altid haft et princip om at tjekke ind. Det har jeg gjort lige siden jeg boede i kollektiv. Det her med lige at tjekke ind, lige høre hvordan folk har det. Om det er en dag, hvor at du gerne må presse lidt, eller om det er en dag, hvor at der mere bare skal være plads og ro. Og så har jeg tit den lidt fjollede optimisme omkring med at se muligheder, hvor andre måske ikke altid ser veje. Men ja, jeg må hellere til at afslutte, så den her video ikke bliver for lang for jer. Men som sagt, jeg synes, at stillingen er rigtig, rigtig spændende. Og jeg håber så meget at blive kaldt på samtale på den. Jeg kan mærke sådan, lige siden jeg så stillingsopslaget, hvor meget jeg brænder for den. Og den passer enormt godt til noget af alt det, som jeg kan mærke, der betyder noget for mig. Give muligheder. Give et overskud. Og samtidig måske også være en rollemodel, der kan give noget tilbage. Men ja, jeg håber, at I ikke vil blive alt for skræmt af den her skærmtrold bag videoen.
I hvert fald, tak fordi I lyttede med. Hej!